Allerførst skal jeg lige præsentere Simon Sandby Band. Så nu kommer der et par aktiviteter nu her efter en anden. Allerførst skal vi uddele den pris, der hedder Årets Socialpris. Og til det, der har vi fået tidligere LO-formand over, og nu næstformand i Ældrerådet, Vanna Landin. Det er mig en stor fornøjelse. Jeg modtog og blev spurgt, om jeg ville stå her i dag uddele en pris til en person, der har udført et stort stykke arbejde inden for de sociale områder. Det er sådan firma, Per Andersens firma, præcis med familie. Han har ønsket at bidrage til at oprette pris til dette arrangement og arrangementer fremover. Det er sådan, der er oprettet to, der vil modtage hver en pris på hver 5.000 kroner. Firmaet har jo et formål at bidrage til, at dem, der har det vanskeligt, at de kan komme ud på arbejdsmarkedet og få det bedre. Jeg vil fremme følgende, hvad firmaet lægger meget vægt på. Ved meget slid har du lært at mestre det, der før var svært. Det må bringe meget lykke og lykken og trivsel livets smykke. Det samme gælder for de to priser, jeg om øjeblik skal overrække. Jeg synes, det er så smukt og så godt beskrevet, så det er værd at fremhæve ved denne lejlighed. De to, der skal modtage prisen, der er vi en af gangen. Det er personer eller virksomheder, der har gjort det meget specielt, netop for at bidrage til, at man kan få et godt liv fremover. Den første, der skal modtage prisen, det er varemester Carsten Mortensen fra Nexø. I begrundelsen for at Carsten modtager denne pris, det har en virksomhed, som Carsten ejer og driver som en unik arbejdsplads. Der børges på virksomhedens meget godt brød og kage. Og der er plads til menneskeforståelse. Del af personalet består af personer, der kræver ekstra opmærksomhed og vejledning, tilpasning af arbejdstider, hensyn til kompetencer og individuelle behov. Desuden passer Carsten på sine medarbejdere inden for og uden for arbejdstiden. Finder lokalbolig, etablerer et lokalt netværk og så gerne op om en lørdag morgen, hvor han er som det eneste der skulle sove længe for at bidrage til, at lærlingerne er klar til at klare arbejdsopgaven. Carsten er rummelig i ordets bedste forstand. Og i 2019, hvor fokus for de fleste virksomheder er på indtjening og overskud, har du på tre mål at gøre meget unik og sørge for det bedste, en mester de kan få, og det takker vi dig for. Vil du være venlig, Carsten, og komme op og modtage en pris, et diplom for det store arbejde, du har på prisen. Stort stykke arbejde for at hjælpe mennesker, eller gerne vil have hjælp.
skal jeg prøve med teknikken. Ja, du tryk på den her knap. Den næste, der skal have prisen, det er også en person, der har gjort et fantastisk stort stykke arbejde. Prisen til Niels Bjarne Holm. Bjarne og jeg mødte ham elever på Bornholms Efterskole. Og Bjarne er den første til at støtte og vejlede unge mennesker, som er rejst hjemmefra for første gang. Der skal stå på egne ben med alt det, som det indebærer. Det kræver en særdeles stor rummelighed, personlig engagement, vilje og overskud til at omfavne disse unge mennesker og deres behov. For spænder vidt. Derudover så er samarbejde med forældre, lærerkollega, skolens ledelse, det lokale samfund, omverden også en del af Bjarnes dagligdag. Som lærer har man en undervisningsstil, hvor man skal være til rådighed og følge skolens program. Men som også en fritid, hvor man skal lægge dagens udfordringer bag sig. Mange af de har også stadigvæk arbejdsproblemer med hjem, men lader dem blive rundt i. Men Bjarnes telefon er aldrig stille. Når man kommer i problemer med det ene eller anden art, og har brug for hjælp, så ringer man til Bjarne på telefonen og dage til rådighed i 24 timer i døgnet. Bjarne øver at sige, i den grad et engagement og forståelse for nutidens unge. Deres udfordringer og de problemstillinger, de har på en måde, som langt overgår, hvad man kan forvente. For Bjarne, det er Bjarne, og tak for det. Det var den hyldest til Bjarne. Nu er det sådan, at Bjarne er forhindret, jeg var til stede. Jeg har forstået, at der er en anden ude for Bornholms Efterskole, der vil modtage beviset og pengebeløbet og... Ja, det er godt. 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 Ja, det er godt.